ventet på en fyr, der kan tage mig i hånden. Hvis disse fornemmelser får mig til at føle glæderne ved en normal mand. Disse fornemmelser skåner et sus, lad dem være til en anden dag. Jeg har ånden, mister følelsen, tag chokket væk. Det går hurtigere, bevæger sig hurtigere nu. Det er ved at komme ud af kontrol. På 10. etage, ned ad bagtrappen, ind i ingenmandsland. Du stikker eller flytter sammen. De er hyppigere nu. Jeg har mister følelsen. Adrenalin blandt ud.